sammen, så er det jo fjerde søndag i advent, så skal I da lige have en lille gave. Der skal jo findes en heldig vinder, eller en, der vil give den til en. Det kan I jo bestemme, hvad I vil, om I vil tage en, der skulle have chancen for at vinde den, eller hvad I har lyst til. Men der er det her lækre sæt fra Nitpro. Melodies of Life, det er jo simpelthen alle mulige sjove farver, pinden her er lavet af. Det er simpelthen så fint. Der er fra pind 3 til pind 8. Så lækkert. Så er der vejer og alt. Det handler jo om de her farver, så det er jo simpelthen fint. Vejer i forskellige farver, stopper og så videre. Og så er der også lige en lille maskeholder og en lille taske. Og så er der faktisk sådan nogle sjove træøreringe med. Lidt sjov blanding. Nå, men de hører i hvert fald med. Men enten så kan du skrive en lille hilsen om, hvorfor du selv fortjener den her adventsgave som en ekstra julegave, eller om du har en eller anden, du vil tagge dig, der skulle have glæden af at få den her lækre gave. Men kan I have en rigtig god fjerde søndag i advent. Hej!